Hey YouTube og velkommen til den her video, der spiller vi ind på versus PvP. Så ja, vi skal bare ud og flække nogle hacker, så vi fik lige den første hacker på record, og det er selvfølgelig ham der, Valdemar 3. Så håber vi, han skal nok blive bandet. Har ham på... Okay, så ja, kom i PvP Rigger. Og ja, okay, han er æder med min irriterende hacker. Jeg skulle heller ikke finde ud af det. Jeg er stødt over Mario. GG, men ja. Jeg synes hackers, de skal bare udryddes i hele verden, og skal overhovedet ikke kunne få hacks. Hacks til at få nogle facts. Okay, jeg kommer lige og hjælper Noah her. Okay, lige go. Og I kan se nok, at jeg var næsten slet ikke lækker lige op til overlæg. Eller et chok miner. Skal nok ham. Vi er Team Mick. Lexbike, shit. Jeg tror godt, at vi kan få ham. Jeg teamer hende, han normalt. Nej, shit, nu går vi Niklas. Nu tror jeg, der skulle komme en fight. Vi tror, jeg lige laver et clean up på de her faggots. Shit. Okay, ja, Bamslam, han skal dø. Ej, kan vi selvfølgelig ikke, lige gå. Nej, shit. Nej, okay. Okay, men ja, jeg tror, at sådan en video, den vil bare blive 10 minutter som altid. Så ja. Fuck, jeg er lort til PvP egentlig. Seriøst. Han lægger. Ikke en skid. So close, man. Rigger så lægger. Ja. Okay. Boost. Kom i flækker om. Ja.
Okay, vi får lige det Kid Master. Okay, vi får lige et kit af en ven, Noah. Okay, nu skal man det lige forkert. Ellers tak til Noah for det her stof. Sharpness 3, Fire 1 og Nutbag K. Nutbag 2. Så brugte jeg lige penge på der. Whatever. Okay. Jeg tror bare, jeg tager det her stof ind. Okay. Undskylder, hvis der kommer meget pust i min mikrofon. Jeg tror, at jeg vil... Jeg ved ikke. Jeg vil selvfølgelig også snart købe en ny mic. Det håber jeg i hvert fald, det er noget, som jeg også sparer op til. Og jeg vil også godt købe Bandicam. Det synes jeg er rigtig godt program at filme med. Har en D-gear på sig? Nope. Så ja. Så lige vi giver ham lige et par hits. For at være lidt ond mod ham. Okay. Oscar Lego! Din klamme hund. Okay. Kitty kommer. Kitty kommer. Okay, vi har dog ikke nogen hackers inden, vi spiller bander. Wow. Lex. Vi kommer lige og hjælper. Vi laver lidt clean up, eller det kan vi ikke helt. Okay, ja. Kan lige få mig Ghost MC. Ja, is. Sådan der. Fuck du easy, Ghost MC. Hvad easy? Ja, han er mega easy. Det er en lille bitte easy. Okay, jeg tror skam, at han dør, hvis han ikke går op i spawn. My gold, nej, nu skal vi ikke dø med 35 gold. Ej, shit, fucking noget lort. Ja. Godt lige, okay. Så ja, håber i hvert fald, det er i hvert fald Kid PvP episode 2. Skal det være sådan noget teams her? Prøv lige at se, hvor dårligt det er helt galt. Nu er han faktisk pænt sygt til PvP, det må jeg give ham. Øj, shit. De her. Men i 2 sekunder skal de skrive noget her. Okay, ej, shit, det skete ikke lige. Så døde vi lige den der. Ja. Slap af, hvor det her irriterende. Oh my god, jeg synes det er pænt irriterende, at vi hele tiden dør de her. Og hey YouTube, og jeg tror bare, at vi ses i episode 2. Hej.